Goddag og velkommen til, hvordan man dræber mennesker. Det er så mig her, der er verden, og jeg vil så vise, hvordan man dræber mennesker. Først skal jeg finde et godt eksemplar, og i det her tilfælde har vi faktisk rigtig godt. Det står lige derovre, som I kan se. Ja, det står derovre, ikke? Og så skal man snige sig ind på dem, og så skal man, simpelthen dræbe dem med sin kniv, og jeg har et rigtig fint kniv lige her. Den er rigtig pæn, ikke? Jeg har købt den. Og så sniger I jer bare derhen. Snige. Nå, pisse, der var en eller anden lort, der dræbte den. Så var hende derovre. Eller ham der. Ja, vi tager hende der. Så sniger man så bare ind. Man kan også bare... Ja, vi sniger os lige ind. Så sniger vi. Så går vi bare ind. Så er det bare dræbt dem. Så slår vi hende sgu ihjel. Så er det bare lige en aktion i ryggen. Så er det bare lige i ryggen. Ja. Det var så hvordan man dræbte mennesker, ja. Næste gang, så skal vi så dræbe køer. Der skal faktisk faktisk den der ko stå lige derovre. Og lorteko, mand. Nu dræber den bare med det samme, altså. Den skal lige nok stå ude på vejen, altså. Så vil det dø ko. Bare dø, altså. Det er så ko. Så skyder den bare. Lortedagen. Det er vi ikke fuldt til dig der. Nu skal vi ikke den her jord på. Så skal vi hen til den, og så skyder vi den. Pisse også, det skal lige med gun. Og vi kan også bare bruge en kastanjev. Ja. Nu så jeg så, hvordan man dræbte mennesker. Og køer, det var først i næste udsendelse, men vi havde bare lige lyst til det. Så, og husk nu, i næste afsnit skal vi vise, hvordan man dræber kaniner og høns. Hej. You spin my head right round when you go down.